Goddag, Joachim. Velkommen til WebTV. Tak skal du have. I taber 2-0 i dag. Hvad går I forkert? Jamen, vi tager en masse udvisninger, ikke? Det er selvfølgelig ikke så smart herover. Og vi kommer hurtigt under pres, ikke? Så det er op og bakke derfra, og så giver vi dem... vi laver 2 store fejl, så laver de 2 mål. Så sådan er det. Hvis man ser på kampen fra i går til i dag, så må I have gjort noget bedre, da I tabte noget større i går. Ja, altså vi stod meget bedre i midtzonen i dag, og vi snakkede inden kampen om, at vi skulle stå meget tættere i midtzonen. Og i går blev vi spredt alt for let ud, og det blev vi ikke i dag, så det blev lidt mere på vores præmisser, kan man sige. Og jeg synes, Peter stod også en rigtig god kamp i dag. I har en spiller, der lavede en meget grim tackling i dag. Hvordan ser du den? Jamen, jeg ser det som du siger, en grim tackling, og så er den ikke længere, hvis du spørger mig. Og så lige fra SISWeb vil vi gerne sige tak for stavene. Det var så lidt. Jeg håber, I får solgt dem, så vi får skrabet nogle penge i kassen. Den ene, den er gået til Pia Bjerregaard til 600. Ja, det lyder godt. Og den anden, den går. Det kan være, at Anders vil købe den anden. Ved Friberg godt, at du har givet stave væk? Jamen, de er hernede fra, så det ved han godt. Så det er nok Niels, du skal snakke med ham. Går det? Ja. Anders, velkommen til WebTV. Først, tillykke med udtalelsen til landshold. Mange tak skal du have. Hvordan føles det? Nå, men det er jo selvfølgelig rart, altså. Det er et klap på skulderen, for det er hårdt arbejde, man går og laver til hverdag her i klubben, så det er jeg glad for. Vi vinder i dag 2-0. Hvad gør vi rigtigt ud? Jamen, hvad vi gør rigtigt? Jeg synes egentlig ikke, det er fordi, vi gør så pokkers meget rigtigt. Vi holder for længe i pukken i forhold til, hvad vi gjorde i går. Som om vi leder efter den perfekte aflevering, i stedet for bare at få den dybt, og så arbejder hårdt på dem. Men de parkerer bussen, og det er også med til at gøre det sværere for os, at de står 5 mand foran mål. Men vi får holdt 0 og 2-0, det er fint, men det er ikke fordi, jeg synes, vi gør så meget rigtigt egentlig. Der er jo foran grim tackling. Ved I noget status på ham? Nej, egentlig ikke. Han var væk i omklædningsrummet, da vi kom med. Jeg kunne høre på Lykke, at hans næse den så lidt skæv ud. Så må ikke den her brækket, og så en lille hjernerystelse. Vi siger tak, og held og lykke med landsholdet. Mange tak. Goddag, Thomas, og velkommen til WebTV. Jamen, tak. Du holder 0 i dag i en tredje kamp. Hvordan føles det? Det føles rigtig godt, og jeg fik god hjælp i forsvaret. Okay. Så det er altid en svær kamp at stå, når man har været over dagen før at vinde 6-1. Og ved, at det godt kan blive en lidt tumult kamp. På grund af, at vi vinder så stort. Men jeg synes, vi klarer det rigtig flot og kører den solidt hjem. Nu skal du gå i kage. Er det mor, der skal bage, eller kører du tilbage? Nej, det bliver mor, der bager. Tak.